Ho, buddy. Long time no see. Klokken den er 9:30 om morgenen. Vi har været her i Tivoli. Vi skal være med i God Aften Danmark. Det bliver hyggeligt. Så vi går fra Tivoli i København til Tivoli i Aarhus. Aarhus. Det er fordi, vi faktisk skal optræde i Tivoli i friheden. Prøv lige at tjekke det der. Jeg skal ikke op. Helbred, har rygproblemer, der har hjerteproblemer, der har, og har forhøjet blodtryk, højst sandsynligt epilepsi, ja, gravid. Normalt. Knoglebrud, ja, har åbnet sår, ja, lider håndtryk, ja, og påvirker alkohol. Ja. Medicin eller andre stoffer. Jeg ved ikke, om I kan huske sidste gang, at vi var ude og udfordre højderne. Jeg får det fucking dårligt. Så kom ind igen. Jeg får det fucking dårligt. Fuck det der. Jeg troede lige, jeg skulle brække mig. Men de to andre, de er nu lidt større pussies end mig. Jeg var den største af dem alle sammen, men jeg ved simpelthen ikke, gør det. Om jeg kan gøre det her. Hvis jeg gør det, gør du det så med mig? Selvfølgelig gør det ikke det. Jeg tager op, og så kigger vi på det. Jeg vil ikke. Jeg ved ikke. Det er fucking ulækkert det her. Jeg vil spille for angstanfald i luften her. Du skal også prøve bare lige for at have ind, ligesom at rive plaster af. To skunder, ja. Vi går helt i kønnet her, vi har også. Yes. Giver han op, eller giver han ikke op? Han giver op. Han sprættede som ja. En... Respekt! Respekt! Det der, ikke også? Hvad var det for et spjæt, du lavede? Ud af sin komfortzone, spring ud i det. Det var det, jeg sagde til mig selv, inden vi gjorde det. Og vi fucking gjorde det. Da jeg landede, ikke? Jeg havde fucking ondt. Jeg havde så i smerter. Ved du, hvor jeg havde smerter henne? Lige i mellemkødet. Jeg var så anspændt, at jeg fik fucking ondt her. Lige der, hvor du ved, fissen normalt sidder. Men nu er der ikke nogen fisse mere! Ej, nu er det blevet til store, flotte marmorkugler. Hvor dejligt. Tak skal du have. Velbekomme. Vi kommer her den 30. juli klokken... Maria, hvad tid er det nu, vi spiller? 20. 20 og 21.30. Der er to koncerter. Så er det tid til Aarhus' version af Det Gyldne Tårn. Hej hej! Det er meget fedt, at den drejer rundt. Nej, jeg fik ikke filmet derop. Ærligt, den her, den er federe end Det Gyldne Tårn i København. Tivoli, København, der må jeg lige komme igennem. Her, der kommer det til at foregå. Det minder jo ret meget om Tivoli i København. Hvad sker der, David? Du vil gerne med på YouTube? Ja. Så skal du sige hej YouTube. Hej YouTube. Følger I også på YouTube? Ja. Hvad står der i panden på dig? Ja, det ved jeg virkelig ikke. Nej, så rustet! Jeg ved heller ikke, hvad der står. Long time to us, mate. Hvorfor har du kun givet mig saft, mand, din idiot? Undskyld, bror, undskyld. Morgen? Ja. Åh, min øjen. Bror? Mhm. Er du okay? Ja. Jeg tager ham sgu da med. Munk, det er corona, det der. Åh, hulke. Og flyder på corona. Disgusting. Vi landede.
Vi er færdige for i dag. Vi er færdige nu, eller er det? Hvad så noget? Kan du sige til mig, kan du holde din kæft, der skal der fejl? Ja, ja, ja. Det var det, som skulle have. Vi skal lave musik, men vi er færdige med vloggen for i dag. Kan I hygge jer? Hold jer fugtige.